Han er også lettere, ikke? Masser af... Vores målfest, ikke mindst vores 40-års jubilæum, vi har i vores bebyggelse. Et program på, at I starter med noget kaffe. Hvor du var? Ja, gør du det? Næste, vi skal have det sådan et stativ, så vi kan have en kæmpe bryder, du. Det prøver drengene nogle gange i deres SFO. Der var i sidst, der fik de snegl over krammen ind og kraven ind. Kan du komme forbi? Det virker. Robert Mark, vi byder ham velkommen, og håber vi lige får en halv time, 3 kvarter med god underholdning. Skal vi ikke byde velkommen til Robert Mark? Først så skal jeg lige høre, er der ikke nogen børn, der kunne tænke sig at komme lidt nærmere på, så de bedre kan se? Kom herop. Kom herop. Træd nærmere, træd nærmere. Bare træd nærmere. Jeg tror godt, I kan sidde hernede foran på græsset. Det gør vi bagefter, det lover jeg. Først skal jeg lige høre en gang. Er I alle sammen rigtig, rigtig friske? Jeg kan ikke høre, hvad I siger. I er alle sammen rigtig, rigtig friske? I er også alle sammen rigtig, rigtig glade? Skal vi så ikke sove til middag en halv time? Nej, selvfølgelig skal vi ikke det, for vi skal trylle i dag. Og ved I hvad, jeg har glædet mig hele dagen. Jeg tænkte, det kunne være, der var en dreng her, der kunne tænke sig at komme op og være med til at lave en tryllekunst. Vil du gerne? Så kom du herop. Hej, hvad hedder du? Hej Jonas, hvor gammel er du? 16. Jonas, han er 16 år, og han vil gerne hjælpe os med at 6 år, jeg synes, du sagde 16. Jonas, prøv at stille dig herhen på faldlemmen, og så med den pæne side ud af det sådan der. Hvis du bukker for publikum, så klapper de alle sammen til dig. Nu er det sådan, så min favorittegning, den har jeg taget og lavet og puttet ned i denne her kuvert. Og du ved ikke, hvad det er for en, for vi har ikke aftalt noget, vel? Nej, vi har ikke aftalt noget, vel? Nej. Så nu sætter vi terningen her. Terningen var virkelig. Nu sætter vi tegningen her. Og så må du godt få lov at låne min tryllestav med guld i enderne, Jonas. Værsgo. Jeg skal lige, har du prøvet at trylle før? Ikke så meget, så for lige at være sikker på, at du bliver rigtig, rigtig god, så tager vi lige, skal se her, hvis vi lige tager og løfter kasketten. Sådan der, får du lige noget tryllesalt. Så bliver du rigtig, rigtig god til at trylle. Og nogle af de voksne, de tror ikke, det er rigtigt, så der tager jeg lige noget tryllesalt hernede fra. De siger, det er lommel, men det er tryllesalt. Er du klar, Jonas? Nu bladrer jeg ned igennem her, og så siger du stop. Og så skal du sige stop ved den tegning, der er dernede. Hvis du gør det, så har du lavet dagens første tryllenummer. Så klapper alle sammen her så højt, så de kommer rendende på 7 kirkesogn for at se, hvad der sker. Er du klar? Først så skal vi have en glad dreng ligesom dig. Er du klar, Jonas? Du siger bare stop. Højt og tydeligt. Er du klar? Helst i dag. Er du klar? Du siger stop. Du siger stop. Stop. Heldigvis fik vi en glad dreng, da han sagde stop. Du ser, om vi kan få en med blå øjne ligesom dig, Jonas. Du siger bare stop. Stop. Blå øjne ligesom Jonas. Så prøver vi igen. Skal vi se, om vi kan få en med samme farve hår som dig. Er du klar? Skal bare stop. Her. Han har taget kasket på i dag. Samme farve hår som Jonas. Han har bare taget kasket, og det er Jonas også. Det er jo fantastisk.
Hvis det er den rigtige tegning, Jonas, så har du lavet en fantastisk tryllekunst. Kig efter. Jeg håber, det er den rigtige. Tag åbne tegningen, se om der er noget dernede. Ja. Er det rigtigt? Sådan der, skal vi give ham en kæmpe hånd, Jonas. 1, 2, 3. Hokus pokus filiokus. Så er tørklædet forsvundet. Nu er det der ikke mere. Det er væk, hokus filiokus. Så må jeg godt tage det op og se. Så holder I hver sin ende af det, så håber vi på, at det er blevet bedre. Sådan der, skal vi give en kæmpe hånd. Det er så godt. Det er meget dejligt at høre på. Der kan man nu komme hjem, jo. Så kan der også være hurtigt til. Ja, det kan være meget hurtigt, jo. Ja, det er godt, at den er lavet af metal. Men hvad taler den ikke? Nej. Tak til det hold, som har lavet Dårhøben her med Bent Eriksen i spidsen. Han er jo fagmand, og han har samlet sig forskellige handlemænd i byggelsen. Og nu efter et års tid, så er vi endelig færdige og er klar til at bruge det på rigtig vis. Vi håber, at også familierne får glæde og gavn af at bruge gulvet. Det er ikke kun de unge mennesker, der skal til der. Børnehaven har jo også allerede været her, hvor de kom over og så, de var ved at koge brændenælsuppe til børn. Og det var da en god idé, at kunne finde på at gavne det. Så en stor tak til Bent, som står her. Det var ham, der blev velkommen, hvis I kender Bent. Og de øvrige mænd, som har været med. Claus derovre, han er jo også far. Ja, så skal vi give dem alle sammen en hånd for deres indsats, for det er et virkelig flot stykke arbejde. Tak for det.